10.000 af begejstrede japanere bød Tivoli-garden velkommen til den sydjapanske by Okayama. Her bliver det første spadestik taget til en japansk udgave af den gamle have i København. At dømme efter den begejstrede velkomst er der ingen tvivl om, at det bliver en af Japans turistattraktioner nummer 1, melder vor mand i Tokyo. Hvis vi ikke har læderhalse, grønne baretter og fremmedlegionærer til at forsvare Danmarks renommé i udlandet, ja, så har vi til gengæld Tivoli-garden. Og uden krudt og kugler gør de det godt. Som for eksempel her i Okayama-provinsen i det sydvestlige Japan, hvortil hele garden på 85 mand ankom forleden. Rejsetræt, men sammenbidt, gik lille Jens med fanen og hans venner i hård træning forud for indtagelsen af Okayama. Denne provins har et opland på 45 millioner mennesker. Anledningen til invasionen af Okayama var præsentationen af en såkaldt masterplan til opførelsen af en japansk version af Tivoli i naturskønne omgivelser og til milliarder af kroner. Provins- og bystyrets ledere modtog gesandterne fra nord, og et profitabelt venskab besejledes med kejserlige ord. Basic Joint Development Agreement om det fortsatte samarbejde. Efter prøver og eksercits indledte så det egentlige slag om Okayamas hjerter, og sejren var hjemme efter de første 100 meters march gennem byen. Titusinder var mødt op. Kawaii na, eller I hvor nuttede, råbte mødre med urolige, forventningsfulde børn på armen. Alt mens fædrene og et hav af fotografer fyrede løs for at få evige dette farverige optrin på årets første rigtige forårsdag. Men ikke kun for Okayamas borgere var dette en oplevelse. Det var meget sjovt at se. Der var mange, der havde danske flag og sådan noget. Og alle folk smilte og klappede og sådan noget. Det var meget hyggeligt. Man kan spørge, om Tivoli lader sig forplante til japanske omgivelser. Der var tvivl i mange sind, da Disneyland solgte sit koncept til Japan for år tilbage. I dag er det en bragende succes. Og for de Okayama-borgere, der har besøgt den gamle have i København på en varm sommeraften, er der ingen tvivl. Det er den ægte vare, siger de. Det bliver meget bedre end Disney. Kampen mellem Harlekin og Mickey Mouse er indledt under den japanske himmel. Ja, すごいですね。岡山にも93年の春に地堀公園ができるんですけれども、いかがですか？やっぱり岡山の一つの目玉になるんじゃないですか。なるほど。お人形みたいで綺麗でした。なるほど。お嬢さんどうかな？地堀がどんなとこがいい？可愛かったっていうか綺麗だった。整然としててね、なんか日本人にないね、その美しさというか感激しました。
なんかチボリガードはすごいうまいのに私たち下手だからどうしようかと思いました。嬉しかったです。どんなことが嬉しかった？そんな外国の人と一緒にできてとても良かったと思います。チボリガードどんなとこが良かった？演奏もとっても素敵で、それからみんな一致団結してとっても良かったと思います。My first impression of Okayama City was that everyone welcomed us so very warm. I can't really recall any other visits anywhere in the world that people have been so very kind to us during our stay. And especially with regards to our parade in Okayama yesterday, it was amazingly to watch how the audience applauded and waved and looked very happy to see the boys on parade.チボリガード可愛かったですね。そうですね。ところで岡山のチボリ公園にもチボリガードが登場します。来年Peter. Bliv stående, Peter. Godt. Velkommen hjem, dreng.
Hej Lasse. Mad reserveret. Hej, ja. Det kan hun sagtens sige. Ja, der er nogle store nu. Hej. Ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Ikke nå til. Samme sendelse. Det er skræmmende. Nej. Det var fordi, der var noget sådan mærkeligt telefon bagefter. Så ringede Ja, tak. Han må komme ud. Hallo derinde. Det er utroligt, at man skal finde sin mor. Er hun her ikke? Spaghetti. Hvad sagde han ham med der ville sende det hjem til dig? Ja, han var englænder. Var han englænder og havde hugget mursten over? Ja, nej, han var kineser. Nej, japaner. Japaner, ja. Så vil han sende det hjem? Og der er en ting, vi også skal. Vi skal ud til Lille Nikolaj. Skal vi ud til Lille Nikolaj? Købe hans station i dag. Nej, nej. Rødvej. Hov, Michael. Der kommer nok lige om det. Michael, Ej, det er svært at tyve. Jeg får tage billeder af det. Vi havde kigget på evigt, der har vi sendt på markedet. Det var vi derinde. Ja, TV2 var der med. Jo, TV2 var der med at filme. Zoom ind og Så kan du fortælle lidt om det, så fortælle om, hvordan skulle du så spise med pinde derude? Nej, men altså, vi måtte selv om. Det må vi selv om. På flyveren, der var der ikke pinde. Ja. Hvad så det mad, I fik derude? Hvordan var det? Det var ikke sådan, at det meste, det var koldt. Ja. Var det bedre end at spise derhjemme? Ja, det var det samme. Ja. Hvad så at flyve over indlandsisen? Hvordan var det? Så man kunne se sådan, der var et eller andet, der var revner i jorden, eller sådan eller i isen, eller sådan noget. Gletsjer og spalter og alt Ja, det der. der var sådan sorte streger. Der er nogen, der ikke er blevet afhentet der. Det er en tvivl. Var det hårdt? Lidt. Ja, det tror jeg på mig. Det er også længe, jeg har været i luften. En god tur? Ja, det har været virkelig godt. Nå, det var godt. Det er virkelig sødt og sådan noget. Nå, hvordan har japanerne ellers taget imod jer? Ja, de stod med Dannebrog-flag og det hele. Nå, det var flot. De stod og klappede, når vi kom der. Det var rigtig godt. Havde I brug for jeres sygeplejerske? Jeg vil gerne have hovedpinspiller og sådan noget. Nå, det er ikke. Var der nogle alvorlige tilfælde af hjemve? Det tror jeg heller ikke, hvad jeg ved. Nå. Godt, tak skal du have. Nå, men der var ikke så meget i fjernsyn. Du kan se, hvad der er. Nu er jeg og du ser træt ud, men det er taget dagen efter i kommer. Var det svært at vende sig til tidsforskellen? Hvad? Var det svært at vende sig til tidsforskellen? Ja, man får slet ikke. Ja. Kom lille skat, du skal da have den med på. Sådan, det var godt. Den lille bitte fremme
Hvor skræk. Var det slemt? Nej. Medaljer har de fået. Har du haft tid til at være hjemlig? Nej. No. Vil du ikke sige noget? Maden, den var lidt mærkelig i starten. Det var sådan noget spaghetti med tang. Med tang på? Du spiste med pinde. Du har lige vist mig nogle pinde, du spiste med. Hvad er det? Vil du ikke sige noget til det? De er ret flinke japanerne i hvert fald. De er anderledes. Ved de koncerten? Tror du ikke kommer derover igen? Det kan godt være. Når det skal indvies? Det kunne jeg godt tænke. Ja. Men der er jeg desværre ikke i Tivoli gang. Det er 93 nu. Så det var fejl. Ja. Men det kan jo være, at I kommer derover en tur for hende. Eller måske et andet sted hen. Det er jo en af fornøjelserne udover at have fornøjelsen ved at spille med børnene. At de kommer lidt ud og rejse en gang imellem. Jeg fik at vide, at japanerne ikke klappede så meget. De klappede alligevel ret meget faktisk. Så når vi skulle køre i bussen, så stod de bare næsten og kysse på ruderne. Har du troet? Så. Hallo. I Osaka flyveplads, hvad så? Så blev jeg taget, så skulle de gemme sig. Det gjorde jeg også. Så blev jeg kropvisiteret. I Osaka? Ja, det blev jeg også. Hvad sagde de? Kan hun komme og kigge? Ja, de sagde, da jeg skulle have hånden ind, så gjorde han sådan her. Ja, der er også nogle der, I kan snakke med. Fordi I kom så talrigt. Vi vil gerne have lov til at køre ind til Tivoli med drengene, og så går der jo 3 kvarters tid, så er de færdige igen. Så der er 2 busser, der holder herude, så hvis ikke man tager drengens bagage med sig allerede nu, så tager vi den selvfølgelig med ind til Tivoli. På gensyn derinde. Hvor er de henne? Det der er pakket ind og samlet ned, det får I antageligt først på torsdag. Torsdag aften håber vi har til jer. Det forklarer jeg lige inde på kasernen. Nu kører I nok alene derind. Jeg skal lige klare noget med nogle 12 dokumenter. Okay? Så får I nærmere besked derinde. Så skal du se, Michael, der er lige en bus på den anden side. Ja, det her det er musikkorpset, den der. Så kalder vi lige på dem, sådan så vi kan tælle dem, ikke? Michael, så kalder du lige på, om du er oppe og siger, at han skal komme ud. Ja. Skal vi gå tilbage? Det er hårdt. Nej, det vil jeg ikke sige, det var, fordi altså japanerne er usandsynligt gæstfrie. De er usandsynlige om sig på alle lederkanter og for at gøre det behageligt for drengene. Det er klart, at et program med 4 koncerter og parade er krævende for børn i den alder. Men når man tager i betragtning de forhold, som blev stillet dem i form af gode indkvarteringsforhold og pragtfuld opvartning på stedet der og behagelige busser og så videre. Alle de ting, de festlige ting, der også blev gjort for dem, så gør det jo altså, at man har lidt mere overskud til opgaverne, end man normalt ville have. De er usandsynlige om sig og har altså behandlet dem, som de var grever og baroner og som de var store kunstnere. De er virkelig blevet behandlet som idoler, det vil jeg sige. Det er meget... Jeg tror ikke, vi har ikke været noget sted i verden, hvor vi har blevet behandlet på den her måde. Festlighed og med varme og venskabelighed med andre unge mennesker på samme aldersgruppe på en high school, hvor drengene blev modtaget. Altså helt fantastisk. Det er desværre noget, vi skulle lære lidt af i Danmark, sådan gæstfrihed og venskabelighed på tværs af landegrænser. Trods alt er det på den anden side af kloden, ikke sandt? Men det har de altså virkelig sans for. Har det været svært at holde styr på 88 drenge? Nu er de jo rimelig vel organiseret og disciplineret, og der er jo et par voksne omkring hver gruppe, så det går rimeligt, absolut. Det er jo ikke alle, der er vant til at bevæge sig på den anden side af kloden, og det er nødvendigt en gang imellem at være lidt tæt på dem og hjælpe dem til rette. Men det er ikke nogen, der har ikke været nogen problemer af nogen art. Vi har også været forskånet for uheld af både større og mindre karakter. Vi har haft en sygeplejerske med, og jeg tror ikke, der er delt mange på plads derude. Der er udleveret en hovedpindetablet i ny og næ, men ikke noget alvorligt på nogen måde. Så hun har
rejse forgæves med, og i og for sig godt det samme, heldigvis, ja. Skal I så derover igen til indvielsen i 93? Er der tale om det? Jeg tror, det er for tidligt at tale om fremtid, som ligger så langt ude. Altså 4 år fra nu, det kan man ikke udtale sig om på nuværende tidspunkt. Man kan jo håbe på, at det sker, og jeg tror, at drengene har lagt så fint stykke arbejde derude, så det er vel noget, der bliver taget med i overvejelserne, men der ligger ikke noget definitivt på nogen måde, og vil antagelig heller ikke gøre det før et års tid, eller mindre før det skal afvikles. Tak. Velkommen hjem. Dejligt hils på jer. Tak.